Jeg har glædet mig rigtig meget til bare at gå rundt og stene i naturen og bare gå. Jeg håber at komme i sync med Fanøs tempo. Jeg kan ikke komme op til at sige så meget, Jacob. Kan du ikke spørge mig om et eller andet? Jeg forventer, at det bliver en god tur. Jeg forventer bare, at det bliver rigtig hyggeligt, og vi sådan skal hygge os med hinanden på en rigtig hyggelig måde. Men jeg har ikke nogen endnu. Jeg vil bare blive skuffet, hvis de sætter dem for højt. Har du skal stemme? Ja da. Ja, alle sammen. Også stemme. Hvor er det skønt med det. Nu er jeg glad for, at jeg ikke bare... Jeg er så glad for, at jeg kan få udredet journalist. Ja. Alt var bare snart og skræt, og så havde sådan en fin stue inde på sin gård. Og så længe havde været i 20 år eller sådan. Og alt var bare sådan, det var bare sådan 5 cm støv over ude. Der er sådan en skrald ind, det er sådan en stiger af skrald, sådan lag på lag på lag gennem årtier. Sådan ind i huset, sådan rundt i huset. Det var meningen, at en mand et stykke over de 70 skal stå skoleret over for et gummihoved på 20 år. Jeg mener, at han købte hele øen med tilstede jord og farvand. Det kan godt være, at vi tager fejl, men det er denne gang, det her blev bygget. Så er til øens beboere var det meningen. Et gummihoved på 20 år. Jeg mener, at han købte hele øen. Kan du vide, hvem det er? Hvem er gummihovedet? Hallo, Sifon Walkie-Wiki. Hvad? Han underskriver Bjørn Olesen ind i med PS. Tænk lige på, først skulle vi slippe 17.000 klammeslag for at komme ind i de første lokaler. Og det oven i indskud. Så kom de fisende og spurgte om I vil give en skæv til deres tilbygning. Hallo, Sifon Walkie-Wiki. Hallo, Hallo, Sifon Walkie-Wiki. Det er det ikke helt løsning for. Jeg synes, det er anstrengende det der, Jacob. Overhovedet. At du sidder med det der kamera på hovedet for mig, mens jeg skal drikke. Så mens jeg skal skrive en meget vigtig synopse, som jeg ikke ved, hvad der skal stå i. Der er jo ikke noget resultat. Jeg synes bare, det er noget rigtig kedeligt fjernsyn, fordi de siger det samme igen og igen, at de ikke ved, hvad det egentlig er, der sker, og hvem der har vundet, og de siger Per Stig Møller, så jeg synes ikke rigtig, man kan regne med noget nu, men jeg gider i hvert fald ikke så mere fjernsyn lige nu.
har lyst til at finde en lille tårer og rejse hjem. Hvad er ikke slut endnu? Jeg er ret sikker på, at vi, at vi får en ny regering. Fordi man ved jo, at de mest utjekkede mennesker, de stemmer til sidst. De mest utjekkede mennesker, de ligger jo helt yderst på venstrefløjen. Ja, hun er uden at overhøre for meget, så er hun en lækker steg. Det er gået udmærket. Jeg er ikke så god til at komme i det helt lange fart tv-interviews. Så der er nogen, hvor lige valgaften og en lidt trykket stemning til tider. Var der ikke fest eller noget? Hvilket forhindrede i hvert fald ikke visse mennesker i at være i godt humør, kan man sige. Der var folk, der var ligeglade med, hvordan de andre havde det. Der bare havde det sjovt, der havde nok i at have det sjovt selv. Jeg er gået lidt i bølger. Der er både optur og nedtur. Men det lykkes. Så det er jo det vigtigste. Det er gået godt. Det har været rigtig hyggeligt. Og der har været en god stemning. Sjov ballade. Og hygge. Og det med at fotografere, det er også det er gået rimeligt. Det er ikke gået fantastisk, men no på. Den har der lige et par tusind fotografier. Du snakker løgne, snakker sant. Om du har et sidste ord før du drar, så spar de til du kommer ned til din far. Spar de til du kommer ned til din far. Spar de til du kommer ned. Ned til din far. Klap dine hænder, klap en sidste gang. Samtidig tilbage ind på gulv og beton. Klokken ringer, det ringer igen. Og kom på min side af igen. Klap dine hænder, klap dine